Anders. I hest, inden vi går i gang med den her top 10 ting, hesteting. Ja. Hvordan er det, du har lavet den? Fordi vi, altså, vi skulle lave noget hestesjov, tænkte vi. Og så lavede du, har du lavet en top 10. Hvad hedder den? Den hedder De allermest hestepigede hestefilm. Top 10? Top 10. Okay, og hvordan har du fundet ud af det? Jo, men ser du, jeg fandt to hestesites. Jeg fandt heste-nettet.dk og fuldblodsaraber.dk. Og så gik jeg ind i forummet, eller det vil sige, jeg googlede, og så fandt jeg nogle forumtråde over hestefilm på disse to sites. Okay. Og så skrev jeg alle dem, de nævnte op, og så gav jeg dem point, for hver gang en film blev nævnt, så fik den lige et... Og så lagde det sig jo pænt i en pointfordeling nedad, og jeg tror, jeg nåede op på omkring de 50 film. Men jeg har så taget de 10 bedst scorende ud. Du har lavet en liste på 10, som du har givet mig, som jeg nu vil læse op, og så kan du få lov til at fortælle mig, hvad de handler om. Skal vi ikke gøre sådan? Jeg læser et kort resume. Værsgo. Nummer 10. Champion. Bob Champion er jockey og drømmer om at vinde The Grand National. Men... så får Bob konstateret kræft. Vil drømmen og Bob dø sammen? Nej, Bob kæmper videre mod sygdommen og vinder både over den og i The Grand National. Nummer 9. Wild Hearts Can't Be Broken. Sonora er stukket af hjemmefra og kommer med i et omrejsende cirkus, som den pige, der springer ud på en hest i fart, som dernæst springer ned fra stor højde i et bassin. En såkaldt diver. Men en skæbnesvanger dag foran et stort publikum lige efter hun har sagt ja til at gifte sig med sin elskede Mr. Sonora synet i et styrt fra en nervøs hest. Men hun vil stadig være diver. Kan hun det uden sit syn? Nummer 8. Running Free. Lucky er et ungt føl i en mineby i Namibia i 1914. Han udvikler et venskab med stalddrengen Richard, da de deler skæbne i byen som uønskede. Lucky kæmper hårdt med stallens lederhest Cæsar og er lidt varm på hans datter Beauty. Han fordrives til en sø midt i ørkenen, og efter et par år vender han tilbage og befrier de andre heste fra Cæsars diktatur og tager dem med ud til søen i ørkenen, hvor Richard også genfinder dem, og de bliver venner igen. What? Nummer 7, Flicka. Gennem sit venskab med den vilde Mustang Flicka, tager Katie et opgør med sin far og viser ham, at hun ikke skal på kostskole, men skal overtage ranchen efter ham. Et vildt drama med både bjergløver, rodeo og udklædninger. Nummer 6. Nummer 6, International Velvet. Og vi tager faktisk National Velvet, sorry. Undskyld, National Velvet. Den unge pige Velvet Brown vinder en hest i et lotteri og træner den til The Grand National Steeplechase. Hun må ikke selv være jockey i løbet, men kan det virkelig stoppe Velvet? Nummer 5, endelig en film, jeg rent faktisk kender. Seabiscuit. En barndomstraumatiseret hest trænes og elskes af tre mænd frem mod at blive en champion og en hestelegende. Nummer 4. Black Beauty. Vi følger hesten Black Beauty gennem dens liv fra de bekymringsfrie år som føl over hårde tider som taxahest i London til smukke år som pensionist på en fredfyldt mark. Fyldt med moralske pointer og smukke øjeblikke, der fortæller, hvorfor man skal være rar mod de majestætiske dyr, hesten. Nummer 3, The Long Shot. Da faren forlader familien, er Taylor og hendes mor Annie i alvorlige problemer. Annie får job på en hestefarm, og Taylor beslutter sig for at deltage i en dressurkonkurrence med hesten Tolo, som hun selv har trænet. Men efter en ulykke bliver Tolo blind, og Taylor kommer selv slemt til skade. Da der ikke er andre heste, og Taylor vil med i konkurrencen, skal med i konkurrencen, må hun stole på sig selv og Tolo. Nummer 2. Hesteviskeren. Efter en tragisk ulykke, hvor hendes ven dør, og en hest traumatiseres både teenageren Grace og hendes hest Pilgrim. Graces mor sender pige og hest til træneren Tom Booker, der har en særlig evne til at viske med heste, i håb om, at han kan hjælpe dem alle videre i livet. Og den absolut mest hestepidede film på... Hestenettet.dk og fuldblodsaraber.dk er nummer 1.
Den sorte hengst. En ung dreng og en sort araberhest strander sammen på en øde ø. De bliver venner, og efter at de bliver reddet fra øen, skal de deltage i et væddeløb mod to regerende champions. Tusind tak, Jesper. Velbekomme. Det var meget, meget sjovere, end jeg havde regnet med. Jeg skal lige høre, at hvorfor tror du, altså er der nogle argumenter for, hvorfor at det lige præcis er, at den sorte hengst er den bedste? Ja, altså det er jo en klassiker, og der er rigtig meget hest for pengene i det. Du finder hele podcasten fra Filmnørdens Hjørne på iTunes, Facebook eller filmnørden.com.